lille vandbæger. Så skal vi kigge på din kærlighedsenergi her i juni, juli måned. Jeg lægger et keltisk kors først for at få sådan en all-round læsning af din situation. Det tager, det ved jeg ikke, 10-15 minutter. Der er også nogle love oracle cards. Og så validerer jeg det i en extended version med de her hermetiske kort, som man så kan få den yderligere åbning og tolkning af oplægget, som man så kan tilkøbe sig simpelthen for en 50. Så den er vel også et kvarter 20 minutter langt, det gennemsnittet, tror jeg. Så lad os se, hvad siger energien til dig, ven mand? Der var for mange, og de lå på gulvet. Lad os lige prøve en gang her. Gør lidt plads. Sidder du godt? Har du fået vand nok i dag? Nu tager jeg mig i hvert fald lige en tår. Lad os se, hvad kortene her. Der er i hvert fald sådan en eller anden form for sexet fornemmelse. Aura måske, bare atmosfære omkring dig, eller en helt ny vundet fysiskhed i spil her for dig. Som om, at du har fået givet slip på nogle snærende bånd, som har været med dig og din krop tidligere. Måske har du sluppet nogle drifter løs, som har været stænget. Lad os se. Meget spændende start her. Noget vildskab, noget liv, noget dynamik, noget ærlighed, noget... Lad os se en gang. Ja, der er en helt ny følelse af følelsesmæssig tryghed, følelsesmæssig forbundethed til sine nære omgivelser, og muligvis endda til universet. Din bevidste tanker om situationen er også lidt sexet. Altså det er kongens stave er sexet. Det er sådan en initiator. Det er en lækker kropslighed. Det er passion. Det er virketrang. Det er sådan en fire sign, ikke? Altså og dit ubevidste er den her forening. Det ser rigtig sødt og lovende ud. Nyt. Og nærmest jomfrueligt, men alligevel meget passioneret. Det kan også være, at du har en masse sådan frække tanker om det her ildtegn, som du godt gad at have noget mere hver dag sammen med følelsesmæssig udveksling og seksuel udveksling i hvert fald. Du er i hvert fald ved at slække lidt på nogle stramme bånd, får jeg fornemmelsen af her. Ja, der har været rimelig sådan hip-hop-konflikt, altså noget konkurrence, noget samarbejde, der ikke sådan har fungeret skide godt i din fortid, en tid, du har flyttet dig fra, som du er ved at være ude over, og altså en masse uopfyldt faktisk for kærlige forbindelser, kærlighedsforbindelser. Måske har du lige fået, lige fået foretaget en abort, og nu er du ligesom langsomt ved at åbne op for den slags muligheder igen. Du ved jo godt, at celibat er den bedste prævention, og det er som om, at du nu måske godt tør at bevæge dig lidt ud på dybt vand igen, eller hvad man siger ud videnskabeligt. Men det får vi alt sammen valideret senere. Nu bare er det kortene her siger.
Lås, at du bare ikke blevet mødt i dine tilnærmelser, altså de tilnærmelser, du har gjort til andre folk, har ikke set, at du har stået og tilbudt dem deres, dine følelser. Men fair. Ja, nu er der nogle nye samarbejder, måske er du begyndt på et studium, måske har du mødt en fra dit studium, måske har du startet et nyt job op, hvor... eller skal til, ikke? Hvor du har mødt denne her anden. Eller i hvert fald bare energien af at blive vækket. Lad os se, hvordan har du det. Jeg håber, det giver mening for dig derude. Jeg bare tit rambler et eller andet, fordi jeg samtidig også trækker ned sådan en klaveriansisk, hvad det kunne være, hvem der stiller ind. Umiddelbart har du sådan ikke lige lyst til at udtale dig omkring situationen her. Det er lidt hemmeligt. Det er noget, du går og barsler med lidt alene. Ja, undskyld, jeg bruger ordet barsler, hvis du lige har fået foretaget en abort. Så kan det være, fordi at det er 9 måneder siden, at du har fået lavet aborten. Eller et år. Og nu er du klar til det som om. Og tænke nogle nye tanker omkring det. Lad os se, hvordan har omgivelserne det med det? Omgivelserne. Det er som om, at du har løsrevet dig totalt fra dine omgivelser. Som om, at du ikke gider at finde dig i noget mere. Altså, at du har ligesom trådt ind i det her nye kapitel. Flyttede dig eventuelt hen til det her studium, skole eller nye arbejde eller en helt ny partner, samarbejdspartner. For du var altså træt af at sidde og veje op imod hinanden, hvad der var godt og hvad der var dårligt og hvad der var til at stole på og hvad der ikke var til at stole på. Du har frigjort dig fra nogle viser og nogle værser, eller hvad kalder man det? Altså nogle nærmest påtvungne alliancer, eller indgroede tårnejl, skulle jeg sige. Altså indgroede venskaber, som har mistet, eller andre mennesker, som har mistet ligesom grebet om dig, fordi at du har taget skeen i den anden hånd. Det kan også være helt omvendt, fordi det kan godt være, at jeg faktisk fanger en af dine omgivelser, der lige er inde og kigge på dig, vandbærer. Sådan fungerer energien jo også. Ja. Det er i hvert fald noget med at have håb og frygt, der er at det manglende fundament, ligesom rejsen så op fra det statiske. Og kun, kan man sige, eller ikke kun, men altså det etablerede, det satte, det statiske, ja, for ligesom at få åbnet lidt mere op for sluserne her. Også altså frygten for at blive afvist, ikke? Fordi i fremtiden, der ligger der altså en helt ny, ren begyndelse, som er super hilende for dig. Ligesom om oblaten bliver lagt i her, og så vælter det bare ud med følelser. Af den hvide due, altså intuitionen, heligånden, universet. Hvad man end tror på. Men det er under opsejling. Det er på en måde et meget fredfyldt oplæg, det her. Og selvom også det er sexet. Vi tager lige, før vi går i valideringen, så tager vi lige, hvad de her rakkelkort har at sige. Jeg har blandet dem. Kan vi lov til at se, hvad rakkelkortene har at sige til vandbæren. Hvad er det egentlig, det her overordnet handler om?
King of Rods, King of Staves, King of Bands. Okay, har vi her? Ups, er det sådan her? Forgiving and Learning. Og så den her nye en, der kommer, som du skal lære at kende. Stille og roligt lære den at kende. Også noget med at være åben, selvom det er lidt svært nogle gange at tale om det. Muligvis fordi, at dine tidligere forhold og omgivelser har været meget dominerende eller undertrykkende. Eller så kan det godt være rigtig svært for dig faktisk at få italesat dine ømme følelser. Men her der er der lovning på, at når du tilgiver din fortid, så vil du bare opleve, at der er meget mere kærlighed kommende til dig i fremtiden. Fordi så hænger man ikke fast i det der bitre stads. Og det samme også her, at når man stille og roligt lærer hinanden at kende, jamen så åbner og forstærkes det kærlige bånd imellem jer. For her står der, at reveal, altså ligesom åbne op for dit sådan indre selv. Og altså, at det er en ligeværdig ting, at når I begge to kan finde ud af det. Så jamen altså, du vil ikke være i tvivl. Der er en meget, meget stærk magnetisk kraft på færre her, som bare ligesom trækker jer hen imod hinanden. Og det var også den, der ligesom meget tydeligt mærkede sådan, før, at vi overhovedet gik i gang med at læse. Ikke? Så du skal ligesom få ryddet lidt op og få sagt ordentligt farvel til det, der var før, så du kan starte det nye. Række, sexede, kærlighedsfyldte i fremtiden. Jeg vil rigtig gerne validere det her oplæg, og specielt lige en gang at prøve at kigge på, hvad den her, altså tit når det er konger, dronninger og pager, så er det ligesom nogle personer. Så, og så selvfølgelig lidt, hvem den anden er her, altså omgivelserne, som er helt klar på det her stemningsskifte, det her karakterskifte eller kapitelskifte. Som, altså, måske er det en, der er det en i dine omgivelser, der er stoppet med at være i nogle giftige elementer, altså enten stemninger eller andet. Men jeg stopper fra her nu, tager et billede af oplægget, og så validerer jeg. Og det kan man jo så købe for en 50'er. Jeg håber, at det her giver mening for dig. Hej.